God dag, det er André fra basketkort.dk. Jeg har fået lidt Funko-figurer her. Og lidt acrylcases. Jeg kan lige tage en case væk her. Der. Jeg har fået sådan to lækre sager hjem. Jordan og noget LeBron James. Jeg vil bare lige vise, jeg har tidligere vist det, hvordan man gør, men hvordan man kan beskytte sin Funko. Og den er allerede beskyttet, kan jeg se. Jeg har sådan en acrylcase her. Du kan se. De koster typisk 120 kr. Eller sådan noget. For acrylcasen her. Og der er sådan en papæske. Den kan man bruge til at sende kort med eller et eller andet. Så har vi casen her. Og piece of cake. LeBron kommer ind her. Whoopsie. Og ned. Sådan der. Bum. Så kan man lige smide en elastik rundt om, eller et eller andet den stil, hvis man vil det. Men ellers sætter sådan ned. LeBron James. Acrylcase, og så passer man ekstra på Funko-figuren. Så mega fedt. Vi kan tage den anden her. Der er straks lidt sværere. Den her jeg købt med, det er også en protection, den her. Så kan vi se, hvordan fint man åbner den. Sådan der. Og det er jo selvfølgelig super fint, når en protection med, men jeg vil godt have en, der er lidt bedre. Så den ryger selvfølgelig en acrylcase af. Så har man sådan to lækre sager her. Skal jeg lige vise det. Whoop. I acrylcase. Mega fedt. Men tak fordi I gad at kigge med alle sammen. Og det var André fra basketkort.dk. Skal vi lige vente den om der. Pop. Sådan der. Bum. Det var André fra basketkort.dk. Tak fordi I gad at kigge med. Hej.